spurgt julemanden om, hvordan det være, at der ikke er julegaver her under vores store træ her i Roskilde, og han sagde, at det er altså lige lidt tidligt. Julegaver, dem skal man gemme sig. Dem skal man gemme til juleaften. Men der mangler jo også noget andet, hvad der plejer at være på juletræet. Der plejer at sidde sådan ting, der glimter og lyser. Juletræslys, ikke også? Det har vi faktisk også sat på træet her i dag. Faktisk over 100 mindst, tror jeg. Så nu gælder det bare at se, om vi kan få det tæt. Det har jeg også spurgt julemanden om. Og han var helt med på, at selvfølgelig, det er ikke for tidligt at få tæt juletræslys her i Roskilde. Men selvom jeg er borgmester, og selvom han er julemand, så er jeg blevet enig om, at det her med at tænde lysene på så stort et træ, der kunne vi altså godt bruge et hjælp. Så jeg håber rigtig mange af jer vil hjælpe med og få talt ned, så kan I se, at julemanden han er ved at være klar deroppe nu. Så har han lovet, at han vil høre rigtig godt efter, og hvis vi tæller fra 10, og så hele vejen ned til 0, så tænder han. Er I klar på det? Så starter vi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Der skal vi ikke noget. Jeg tror ikke, at julemanden ikke kunne høre jer. Skal vi ikke lige give det et forsøg til? Der er jo stadigvæk en måned til jul, men vi skal have det til. Prøv lige en gang til. Starter fra 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Det er godt nok en gammel julemand, jeg tror, vi har fået lidt til Roskilde i dag. Jeg tror, han er faldet i søvn deroppe. Jeg tror, vi skal håbe endnu højere, og så må han kunne os. En gang til. Nu skal vi have tæt juletræslysene. 10, 9, til julemanden, der fik gang i juletræet, er det ikke smukt. Vi slutter denne juletræstænding af med at synge 2 julesange mere. Og vi tager først den, der hedder Jeg så julemanden kyssemor.